Vi skal snakke lidt om fordelingsligevægte, og det her det handler altså om, hvor opløseligt er et stof, når man har ligesom to forskellige ikke blandbare opløsninger. Det kan fx være, som vi kan se herover, at man har en vandfase, og så har man en oktanfase. Men i rigtig mange biotech-eksempler, så er det jo et spørgsmål, om man har en lipidfase, fx inde i cellemembranen, og så har man en vandfase, fx cytoplasma eller blod. Det vi skal bruge det her til, er i sidste ende at ligesom have en værdi for at se, om et stof er fedtopløseligt og nemt kan bevæge sig hen over den hydrofobe del af cellemembranen. For eksempel for at blive optaget ind i kroppen fra tarm, over tarmepitelet eller komme over blod-hjerne-barrieren, eller om det er vandopløseligt, og det for eksempel nemt kan transporteres i blod. Det kender vi allerede fra andre eksempler, som f.eks. hormoner og deres transport, og hormoner opdeles typisk i polære og upolære, eller hydrofobe og hydrofile hormoner. Vi kender det også på en anden måde. Vi kender, at vi kigger, i virkeligheden kan man kigge på et kemisk stof, og så se, hvor mange hydrofile og hydrofobe grupper er der. For eksempel som her, det ser ud som om det hexan, vi har her, der kan man se, at den kun består af hydrofobe grupper, og derfor vil være fedtopløselig. Mens her har vi et andet stof med en masse alkoholgrupper, som vil være hydrofilt. Og der kender vi jo vores 4-1-regel, at i hvert fald det er det, du bruger i den ene bog, at man kan se, at for hver 4 carbonatomer, man har, det svarer til en hydrofil gruppe. Så kan man tælle antallet af hydrofile grupper eller carbonatomer med hydrofile grupper og sammenligne med det. Men fokus her er på det, vi kalder fordelingskonstanten. Og hvis vi altså kigger på sådan en såkaldt heterogen ligevægt af to forskellige faser, så kan man simpelthen opstille en reaktion bare her for stoffet i vandfasen og stoffet i oktan-1-ol. Den skarpsindige bemærker lige, at oktan-1-ol ikke er et totalt upolært stof, da der jo netop er en hydroxygruppe på, men det er fordi man mener, at det er et stof, der svarer meget godt til lipid-egenskaberne i kroppen. Så det her det viser ligesom, om et stof fordeler sig i lipiddelene, altså i cellemembraner eller i det fedtopløselige væv, eller om det gør i cytoplasma eller blodet for eksempel. Når vi så har en reaktion, så opstiller vi en ligevægt, og det er fuldstændig som vi kender fra alle mulige andre ligevægter. Så i tælleren der har vi produktet, og i nævneren hernede, der har vi reaktanten, og så er det den aktuelle stofmængdekoncentration, eller bare koncentrationen af stoffet. Så den her, den kalder vi normalt K, men i det her tilfælde, når vi taler fordelingsligevægt, så kalder vi det en fordelingskonstant, og kalder den P. Bemærk dog, at den her P også bruges, nogle gange så kalder man det også bare KOV, for ligevægtskonstanten for K, og OV, eller OW, for oktan og water, altså ligevægten, hvor meget fordeler stoffet sig i oktan, og hvor meget fordeler det sig i vand, eller hvor stor er en del af det. Som der står herovre, så angiver man ofte P, og desuden også KOV, som altså er det samme, i en logaritmisk udgave, så ser det ud på den her måde. Og man kan sige, at hvis logaritmen til P er større end 3, så kan man anse stoffet for at være fedtopløseligt. Det betyder så, at hvis det P er større end 3, altså logaritmen af P er større end 3, det svarer jo til 1000. P større end 2 svarer til 100. Og det betyder, at der er 1000 gange så stor koncentration af stoffet i oktanfasen som i vandfasen. Og så siger man, at det er rigtigt fedtopløseligt. Det betyder for eksempel også, at hvis jeg havde en værdi, så jeg havde 10 gange mere i oktanfasen end i vandfasen, så bruger man ikke den kemiske betegnelse, man anser det for at være fedtopløseligt, men det er delvist opløseligt fedt og delvist i vand. Som en anden regel end den her, vi har her, så kan man også sige, at log P skal være større end 1, for at hvis det for eksempel er lægemiddel, man har lavet, der skal krydse cellemembranen. Det svarer til, hvis jeg bare kigger på P herover, at P skal være 10. Det vil sige, at der er en 10 gange så høj koncentration i oktan 1-ol-fasen, som i den vandbaserede eller vandopløselige fase. Altså 10 gange mere i oktan 1-ol-fasen. Så vil stoffet kunne bevæge sig over cellemembranen, hvis det er lemmet, man designer.